Godmorgen, så er det i dag, at vi skal rejse, og vi skal rejse til... Antalya! Vi skal ikke til Alanya, jeg har fået af. Ah. Jeg troede, det var Alanya, men vi skal til Skid. Og jeg skal pakke, og jeg har sådan noget 5 minutter, så jeg skynd mig! Du skal vente på mig! Ja, igen! Næsten færdig med at pakke. Har mit tøj der. Og vi skal afsted om sådan cirka 10 minutter. Vi glæder os. Jeg skal ud og rejse. Jeg er alt at pakke. Jeg er klar. Jeg siger til taxa, og så skal jeg håbe på, at jeg kommer til tiden. Og Annie, hun er med. Hun elsker at vente. Så er vi ankommet, og Annie, hun vil være rejsende. Ja, vi skal rejse om en time. Ja, man skal være her 2 timer før, og idioten, eller vi er som også ind på den, fordi idioten jo aldrig styr på noget, men altid skal vente. Nu skal du blive lige her. Det passer ikke. Det er på grund af Annie. Det står på. Vi er lidt over. Det er jo gæbende. Tjek en 1000 mere før, eller en lille læs lige der. Tjek en åbner 1000 mere før. Nej, snydt. Hvornår sætter man skulde møde? Senest 1000 mere før. Tjek en 2 timer før afgang. Åbner. Dumme pige. Du skal ud til en virkelig, virkelig farlig aktivitet. Tej, tror jeg lige sagt, du skal tage dig sammen. Det hedder flyve. Jeg er skide bange. Alt kan ende galt. Jeg hader dig. Hun er så bange på at flyve. Det er virkelig, virkelig sjældent, at det sker noget. Ved jeg det godt, men prøv at tænke seriøst og fyrt, og så bare vide de næste 4 minutter, okay, der lige om lidt dør jeg. Jeg hedder Anne. Jeg er rejseleder. Hun er så stolt. Nu husk, du må ikke bruge telefonen, når du flyver, fordi... Hvad sker der så? Det går op, at du styrer noget flyet, så man kan styre det. Så styrer den ned? Så min mobil kan sørge for at være med til at fly styrer den ned? Ja. Så ved jeg, hvordan jeg, hvis jeg bliver ked af det på flyet og ikke gider det her mere, så ved jeg, hvad jeg skal gøre. Ja, men jeg synes ikke, det er sjovt. Så har jeg kørt på ferie, for jeg er så bange for det. Vi har faktisk oplevet en sindssyg ting, I lige gerne vil stoppe. Rejsen skal anholdes. Jeg har ikke mødt op til forsvarsdag, det var lidt dumt, så det får jeg lige fikse med sammen. Det var ikke bare roligt. Tak, jeg havde. Så er vi der. Stop dig selv. Det er en ny rejsepartner. Det her fungerer sgu ikke. Jeg har fundet en død mand. Død. Jeg troede altid, du kunne spænde. Jeg var klar. Nå, men det ville du være, hvis vi kørte galt. Ja, vi har rejst i 12 timer. Vi har ikke rejst i 12 timer. Jo. Ja, lige om lidt. Ej, du er blind. Ja, vi får solstart. Vi bor på et pisselækkert hotelværelse. Er det 9. etage? 9. etage. Jeg håber ikke på, at vi falder ned. Men nu får jeg lov til at se vores værelse. Det er Anne. Og så er det room tour. Så har vi badeværelset. Og vi har et fucking bejl ind i bælt. Nej, vil du? Hallo. Det er sjovt. Og så har vi så flot byrk. Når jeg går rundt her. Så har vi Thaisfuld-seng. Jeg har fået den her seng. Og det er Annie's seng. Og så har vi en udsigt, som er sindssyg. Og så er vores pool der. Hvad skal vi i dag? Jeg skal have nogle drinks. En dreng. 2 ting. Jeg kan jo ikke finde at drikke en dreng. Det ved vi altså. Vi drikker lidt i dag, går i byen og hygger os. Den her udsigt, den kan noget. Så er vi skulle komme ud til Tyrkiet, og det er 30 grader. Jeg sveder fucking meget, men det er vores rooftop bar. Det er virkelig. Vi kan købe vandbib. Så vi skal ikke være. Vi skal videre. Nå, mig og Thijs, vi har fundet den anden bar. Den første bar, og den virker. Den er åben. Vi skal drikke lidt, måske en øl. Thank you. Tak. Og så skåler den her rejse i gang. Skål. Ses på den anden side. Det er koldt. Det er virkelig godt. Det er virkelig godt. Jeg elsker øl. Jeg elsker øl. Så det der sker nu, det er, at mig og Taito, vi skal ud, så vi kan finde en haveaftale. Vi har ikke tænkt på det på forvejen. Man skal have betalt med kontanter her. Ja, og de vil gerne have mange drikkepenge. Tak med kort. Så tænker jeg, at vi skal ud, og vi skal da være lidt fulde. Vi skal dakke. Det bliver dakke hele dagen. Og så skal vi på badetur i morgen. Okay, jeg glemte. Han er jo idiot. Nu skal vi ned og spise. Hvor fanden er han? Så mig og Taito, vi kommer lige ned, fordi vi troede, at vi har sat vores telefoner til lading. Jeg er 13%, og vi skal byde nu. Ja, og så Taito, han fik den gode idé om, fordi at i sådan en bil, så kunne vi godt bare sætte et eller andet lort i, så det galt som... Taito, overtag det. Nej, YouTube. Nej. Okay, det er Anne, så prøv YouTube. Anne, prøv YouTube. Ja, kom. Ja. Stræk armen, okay. Sådan der. Og film rigtigt. Og kig i kameraet, og ikke på den der skærm. Ikke kig på dig selv. Jeg kan godt lide kameraet. Det, der sker, det er mig. Taito, vi har sat hans rejsekort i, fordi vi tænkte, okay, det gav også strøm. Det gav ikke strøm, så mig og Taito kom ned, så jeg har ikke noget strøm, og Taito har 30%. Anne, det er en lort historie. Hvorfor skal du høre om det der? Anne, fortæller hver det stortiste historie. Det er det så nu, vi overtager, Anne. Nej, ikke så samme. Du kan godt overtage os, så jeg holder. Okay, Anne, hold strækket arm. Det er så nu, vi har lige drukket et par drinks, og jeg må så sådan her, fordi Anne er jo zoom ud. Jamen, det ved jeg ikke. Det er så nu, jeg er lidt stiv, og vi skal bygge nu. Min telefon er helt død for den her opladning, men det virkede ikke. Så vi skal videre nu. Vi tager lige den sidste log, fordi vi trækker til kameraet. Og vi har mødt 2 søde drenge. Ja. Gæt det der lige. Jeg troede, det var en seng. YouTube.
Vi går i byen nu. Vi ses. Mig og Tejtud, vi har det virkelig elendigt. Vi skal på båtur nu. Ja, tømmen, fordi Anja, hun har... Nej, det er det samme. Snakker vi aldrig om igen. Hun har... Vil du godt være sød og lade være? Jeg holdt mig vågen hele natten, fordi vi skulle snakke om nogle ting. Så har vi ikke snakket for meget. Ja, vi skal på båtur nu, jeg har ikke svaret. Det er jo slemt, det her Tejtud. Jeg skal bare ryge en cigaret, så jeg er klar. Der er Anna takeover i dag, fordi... Jeg er syg. Tejtud, han er mega syg. Tejtud, han er død. Det bliver en god bådtur. Yay. Fuck det hele. Det bliver en sådan pirattur, og det bliver fucking sjovt. Det er ligesom Pirates of Caribbean. Ham der er mig selv bare. Det bliver nok pisse fedt. Jeg har ikke lyst til det. Vi har fundet en død mand. Det er fedt. Vi kan noget. 1, 2, 3. Thank you, Anna. Det skal jeg ikke på. Så er det min tur. Er vi friske? Nu er vi mere friske. Vi har jo haft foam party. Og så har hoppet i vand. Eller han i ham. Jeg er lidt bange for havet. Det må jeg lide om. Så er vi kommet hjem efter en båtur, og det var pisse sjovt. Så det var virkelig, virkelig hårdt i starten. Jeg var helt død. Ej, Tejtud, det er en død. Jo, det er. Virker den ikke? Det mener du ikke. Og jeg er helt smadret. Nej. Det er en sådan ikke pil, om man går ned i receptionen. Nej, det er din fejl, hvis du har mistet nøglen væk. Ja, jeg gik ned og hentede nøglen til dig til den der. Jeg har ikke smidt. Den væk. Hvor var den anden af derinde? Stensakpapir. Jeg magter jo ikke. Du kan ikke finde ud af at lave stensakpapir. Jeg kan godt finde ud af at lave stensakpapir. Jeg er helt smart. Jeg tænker bare hjemme og sove. Vi er på 9. etage. Jeg magter ikke at gå ned. Men vi skal tage stensakpapir. Jeg kan ikke. Du står for værelset. Skal jeg faktisk være dig? Nej. Du står for værelset. Nej, jeg kan godt kigge på dig. Du kan godt gå ned. De har set, hvem du er. Nej, nej, nej. Jeg kan ikke bare gå over. De kan ikke huske mig. Anne, du, du står for værelset. De har lige set os. Kom. Du skal ikke stå derovre og se så tilfreds ud. Du gør det nu. Nej, jeg magter det. Du ved, jeg har det dårligt. Jeg har det også dårligt. Jamen, du har mere energi. Du har sådan, jeg har ikke mere energi. Du er sådan en positiv menneske, som altid er glad. Ej, kom nu. Fix det. Ej, nej, helt ærligt, jeg mener det faktisk. Det er så givet. Jeg gider virkelig ikke til at gå dernede. Jeg sover heller her. Jeg er ret for at køre i elevator. Tak, du har givet. Tak. Hun er et lille dammbarn. Det var en status på dagen, der var hårdt. Det var faktisk bare virkelig sjovt også. Vi var til sådan noget skumparty, så vi dansede. Vi var i byen går, vi var virkelig stive. Virkelig, virkelig stive. Så jeg skal lige sove en halv time, så går jeg gang igen. Og så skal det godt blive en sjov vlog. Har du fikset det? Yay! Vi har det her. Hvorfor bør du ikke brække om en ny? Skal vi virkelig så være uvenner over, at hun får en nøglekort? Jeg skal bare ændre sig. Jeg var glad for, at du gik ned under. Samle den op. Kan du gøre den? Okay. Hvor fuck er det et nøglekort så? Så en lille update på ferien, det er den med 3. Jeg har fået lidt farve, og Anne hun er stadig bleg. I dag så skal vi til en spa-dag. Så vi kommer ikke til at filme derinde, fordi at det er jo vand, og det er... Ja, det er spa. Men kan vi ikke filme det her, desværre. Nu skal vi ned og have lidt frokost, inden vi skal ind til det hammam. Hammam, ja, hammam. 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 I får selvfølgelig fortælling om, hvor den var bagefter. Og så i aften, ja måske en dreng eller to, og så tur på stranden. Vi har gået hjem fra hammam spa, vi har været i dam. Hammam. Ved du ikke hammam? Hammam. Hammam spa. Det var sauna, det var spa, og så var vi... Sauna, dampbad, så blev vi skrubbet og fik vasket hår og blev masseret. Så fik vi lige lidt tid til at slappe af. Så fik vi ansigtsmasken på, og så fik vi ordnet sødder, hvor de blev spist af fisk. Det kildede meget. Og så fik vi fuld kropsmassage. Vi fik knækket. Og Anne, hun tudede hele vejen igennem. Nej, altså jeg sagde ikke noget, men jeg var ved at græde. Jeg synes, det var virkelig lækkert. Det var gjort så ondt. Så nu skal jeg på stranden. En strandløve, der kommer der med en øl til mig. Det gør du. Nå, jeg troede lige, du skulle til bunden. Værsgo. Tak, søde. Kæft, det smager godt. Jeg tror, de hører til vores all inclusive. Gør det. Du får også græs øl på stranden. Yay! Prøv lige at se, hvor lækkert her. Sådan gør man i Tyrkiet. Åbenbart. Er det dig nu? Ej, jeg siger græs under. Jeg ser for sol. Anne, hvad skal du være nu? Hvad er med at pisse i havet? Stop dig selv! Det var vores strandtur, og Anne, hun har pisset 1000 gange i det der hav. 2 gange, Tejtud har 1. Og han tissede på mig. Jeg kunne ikke lade være. Dagen i dag, det er dagen nummer 3. Den har været sindssygt. Jeg kan ikke lide det. Det er ikke min vilje. Er du okay? Hvor ramte jeg dig? Ja. Det må du undskylde. Det er okay. Det er nok med Anne.
Dalen med træ, den er bare sindssygt sjov. Bare dag. Og så er på stranden, og så nu går en lille tur, så gør jeg så ikke. Så vi ses i morgen. Hvis I kunne lide den første del af vores rejslog, så like videoen. Det kommer snart en par to på kanalen, så glæder jer, hold jer opdateret. Og subscribe, og så husk til klokken, så jeg får notifikationerne op. Og kommenter endelig, hvis I vil have flere rejslog, eller hvis I ikke vil have det. Og jeg håber, I kunne lide videoen. Vi ses!